Mine damer og herrer, om lidt skal de høre en koncert. Strygerne har allerede indtaget deres pladser på scenen. Og her kommer trompeterne, som bukker til venstre og til højre. De har så travlt med at bukke, at de glemmer at sætte sig ned. Du godeste, her kommer de gamle fagotter, som knurrer gennem skægget. De trompeter skal da også altid prale. Se dem spankulere rundt. Hvorfor kan de ikke sætte sig og lade os andre være lidt med? Og nu kommer de øvrige træblæsere ind og stjerer rasende hen på messingblæserne. Disse konkurrenter kalder hinanden alt muligt grimt. Mine damer, mine herrer, hør nu en gang. Tænk dog på deres tilhørere. Her er dirigenten Signor Pizzicato. Nu kan koncerten begynde. Strygerne spiller de indledende takter af en ny melodi af herr Labido, den berømte komponist. Om et øjeblik vil et andet instrument overtage melodien. Hvem gør mon det? Fagotten og trompeten kaster sig begge grådigt over den. Begge forsøger de at spille den på hver sin måde. Træblæserne kommer til undsætning. Det går resten af messingblæserne også. Mine damer og herrer, der er opstået en vild forvirring. Trækbasunerne styrker frem. Han trækker sig hastigt tilbage. Mens kontrabasserne lige så stille prøver at snige sig bort. Paukerne brøler. Vi vinder! Selv om violinerne kommer med deres bydige bemærkninger. Signor Pizzicato bliver aldeles rasende, men han kan ikke forhindre spektaklet. Mine damer og herrer, nu forlader Signor Pizzicato podiet. Han er væk. Kære lyttere, det gør mig meget ondt, men der bliver ingen koncert, for vi mangler en dirigent. Vent nu lige lidt. De må ikke gå nu. Slagtøjet vil gerne dirigere orkestret. Efter sigende er der ingen, der slår takt så godt som en tromme. Tja, hvorfor ikke? Mine damer og herrer, nu får vi vores koncert alligevel. Slagtøjet hæver trommestikkerne. Vi skal nu høre vores melodi spillet i marsch-rytme. Trommerne er blevet helt vilde og knaller løs så højt de kan. Mine damer og herrer, den støj, de netop har hørt, var slagtøjgruppens fuldstændige sammenbrud. Nu må vi se at finde en ny dirigent. Er der nogen blandt tilhørerne, som kunne have lyst til at dirigere orkestret? Tør jeg bede om deres navn? Herr Metronom. Selvfølgelig. Mine damer og herrer, de kender da herr Metronom, ikke sandt? Han ligner et omvendt pendul og tager aldrig fejl af takten. Se, han er lige blevet trukket op,
og nu vil han dirigere melodien som polka. Nej, hvad sker der nu? Her metronom er ved at gå i stå. Han bliver langsommere og langsommere. Og nu er han standset helt. Se så, hvad skal vi nu stille op? Blæserne har fået en idé. De er kommet i tanke om deres gamle ven, vindmøllen. Han må da være en fremragende dirigent. Tænk bare på, hvor fint hans arme bevæger sig rundt og rundt, og rent tilfældigt er han netop ankommet. Sikke en stor og flot fyr. Nu vil han dirigere melodien i valsetakt. Men de blæser alle sammen så stærkt. Ja, det bliver sådan et blæsevejr, at vindmøllen begynder at køre hurtigere og hurtigere rundt, så de til sidst slet ikke kan følge med. Nu er vi alle sammen forpustet. Hvad kan vi dog gøre nu? Herr Labido, som har komponeret vores stakkels melodi, er netop dukket op i koncertsalen. Nu farer han op og ned på klaverets tangenter og råber: I har ødelagt min melodi. Jeg forlanger, at harmonien får sin fulde ret. Mine damer og herrer, nu sker der sandelig noget. Jeg tror sågar, at vi skal overvære en retssag. Ja, der bliver retssag. Og kontrabassen skal være dommer. Hør, hør, retten er sat. Hvem er anklaget for at have myrdet melodien af herr Labido? Komponisten fortæller retten, hvordan han fandt frem til melodien. En dag vågnede han ved daggry og hørte alle den tidlige morgens lyde, og han tænkte ved sig selv: hvis bare jeg kunne komponere et stykke med alle disse lyde, så ville alle mennesker blive glade. Så tog han fuglenes sang, bækkens rislen, græshoppernes gnidren og bladenes susen i vinden, og han brugte dem alle på samme tid. Og var han fornøjet, da signor Pizzicato sagde, at han ville spille denne nye melodi og gøre den kendt over hele verden. Men nu er hans dejlige melodi blevet myrdet. Se, hvor strygerne glipper med øjnene for at holde tårerne tilbage, og alle instrumenterne skammer sig meget. Hør, hør, må vi få frøken trompet hen på anklagebænken.
Tak. Hvad kan de anføre til deres forsvar? Åh, ja, og høje dommer, melodien var jo som skrevet netop til mig. Hør bare. Se, hvor fagotten skælver af raseri. Herre dommer, jeg protesterer. Den melodi er skrevet til mig, og det kan jeg bevise. Stilhed i retten, stilhed i retten. Mine damer og herrer, nu vil den høje dommer, herr kontrabas, afsige sin kendelse. Messingblæsere, træblæsere, I har hver for sig sunget denne melodi glimrende, men I sang den ikke sammen. Af hvilken grund jeg nu erklærer jer skyldige i overtrædelse af harmoniens love. I må lide den straf, som følger med denne forbrydelse. Derfor dømmer jeg jer til livsvarigt tvangsarbejde med skalaer op og ned, uafbrudt og begyndende nu. Mine damer og herrer, nu skulle de bare se dem. Messingblæser og træblæser, som klatrer op ad den ene skala og ned ad den næste. Hvor ser de ud? Så ynkelige, så hjælpeløse og så komiske. Violinerne ler så højt, at deres strenge bliver sammenfiltret, og selv messingblæserne og træblæserne kan ikke lade være med at le. Hurra! Nu trykker de alle sammen hinanden i hånden, og komponisten har tilgivet dem alle. Signor Pizzicato er vendt tilbage til scenen. Han beder om forladelse. Endelig, mine damer og herrer. Nu skal koncerten for alvor til at begynde. Komponisten, herr Lapidot, har igen overladt sin melodi til orkestret. Efter fagotten og trompeten synger den sammen. Alle synger den sammen. Ja, det er ikke dejligt. Ved I, hvad signor Pizzicato lige har fortalt mig? Den eneste rigtige måde at spille på er, når alle er enige om at spille sammen.